Når man har arbejdet med et udvikling af et projekt, som det Giverens Museum er, så vil det altid være meget vanskeligt for en ny leder at finde ind i forholdene og formen, hvis ikke man har haft det meget tæt på sin krop, tror jeg. På Giverens Museum har vi altid haft et ønske om at kunne tilføre vores yngste gæster, altså børnene, de unge, en forståelse af den fortid, som de selv skal leve og bygge på i dag. Fordi vi tror lidt på, at hvis man har en klar forståelse for fortiden, så får man et betydeligt bedre grundlag for at forstå sin nutid, og forhåbentlig også for at få fremtiden placeret rigtigt. Og det budskab vil man jo gerne give til børn, at når man forstår, at man kan godt være dygtig, selvom man skal gøre alting med håndkraft, i stedet for at være afhængig af, at der er en motor på, eller der er strøm til en maskine eller lignende. Det giver noget at bygge på, i hvert fald for forståelsen af, hvordan lægger man lag oven på lag, og hvordan får man mulighederne for at se en sammenhæng i fortid, nutid, fremtid. Når jeg siger, at Karen Marie er museets sjæl, så er det nok noget med at gøre, at hun har været her. Hun er den, der har været her længst her på stedet. Og hun er jo den, der kender befolkningen mest af dem, der så er her, og ved, hvordan man skal tage publikum og så videre. Det har hun jo lært. Så på den måde er hun sjælen i det. Men hun er god til at få de nye ansatte med os. Her på Giverens Museum har vi jo sådan et mentorprogram. Vi har lavet et virksomhedscenter, altså en samarbejde med noget, der hedder Jobcenter inde i Vejle. Og det betyder, at vi hele tiden har et fast antal tilknyttet. Vores mentids vil ofte have meget forskellige baggrunde for at kunne få muligheden for at komme i praktik på Giverens Museum. Det kan være alt fra, at man er i en depressiv tilstand og dermed skal have god tid til at komme på arbejdsmarkedet igen. Det kan være mennesker, der har været med i en ulykke og skal stille og roligt bygges op til arbejdsmarkedet igen. Det kan være mennesker, som ikke kan finde ud af at være på arbejdsmarkedet, og det kan da godt være de sværeste opgaver, men at man så pludselig opdager, at der er muligheder for at se, at man også kan være egnet til det. Det værste efter ulykken, det var, at jeg ikke kunne holde til det, jeg plejer at kunne. Jeg er meget aktiv og træner og meget sammen med mine børn, og mine børn, de var heller ikke... Den mindste barn, jeg havde, hun var så... Jeg tror, hun var nok været de der 4-5 år, og det har også været hårdt for hende, for jeg kunne ikke bære hende så meget, så jeg måtte ned på gulvet hele tiden sammen med hende. Så det har nok været hårdest at tackle, at kroppen lige pludselig nærmest var 60 år, inden den var 30 væk. Så det har været det hårdeste at komme igennem. Acceptere. I et forløb, som Heidi har været igennem, tror jeg nok noget på, at den måde, hun har bygget sig op til at blive stærkere på, har været dels gennem, at man er åben over for, at hun kunne få kurser, hun kan få lov til at bruge det, hun har lært på nogle kurser. Hun har mødt andre, også i hverdagen, hvor hun samarbejder med, som også har problemer. Hele vejen igennem har hendes arbejdsdage givet hende, at hun har både fået nogle sociale forbindelser, hun får nogle arbejdsopgaver, der giver hende succes. Karen Marie, hun har hjulpet mig meget med, og i hvert fald at se mere positivt på det, og også hjælpe med hensyn til kommunen, hvad jeg har rettigheder, hvad vi kan gøre for at jeg kan komme længere fremad, og altså det hele taget at tro på en selv. Altså. Hun har haft rigtig mange i samme båd her hele vejen igennem, og hun har fortalt om episoder, hvor andre har haft det lige så skidt, og de er kommet videre, og andre er kommet helt op og arbejde normalt igen og sådan ting. Så de ting har hjulpet mig rigtig meget. En anden
mentoropgave har været at have en pige, som hedder Dorte, som kommer her som meget, meget opgivende på mange områder. Dorte får en praktikplads, fordi hun har store problemer med sine fødder, fordi hun har ødelagt sin akillessene. Men står også i en situation, hvor hun ikke kan bruge sin læreruddannelse, fordi hun har ikke kommet i gang med den. Det har gået ud over psyken. Hun går ind og arbejder meget målrettet med sin egen person, og bygger brik på brik på brik på brik for at få de 37 timer til et normalt arbejdsmarkedsjob på benene igen. Det har været succesfuldt at være ude på Give Egens Museum, fordi at det var fuldstændig nødvendigt for mig, at jeg lige fik den tid og ro til at bygge mig selv op igen og prøve at få fingrene i forskellige ting. For eksempel med at rundvise, med at have sommerskole, altså hvor børnene kommer i sommerskole derude og undervise dem. Og sådan. Så jeg sådan prøvede nogle forskellige ting, som jo har med min uddannelse at gøre, og prøve det med på sådan en meget tryg måde, så jeg fik mod på igen at prøve det her for alvor med lærerjobbet, ikke også? Selv efter jeg blev 65, så er jeg stadig meget glad for at arbejde, og har nok et ønske om at fortsætte lidt endnu, hvis helbredet vil kunne holde til det. Og det gør jeg uden tvivl, fordi man på den måde kan lave måske eller gøre en forskel for andre, eller få nået nogle mål, som man ligesom kan se, der ligger tydeligvis et lille stykke foran en. Men lysten, tror jeg, er det, der driver arbejdsønsket mest. Det er det meget svært at erstatte Karen Marie, for hun er meget allround i det, der foregår her på museet. Det er jo nogle af de vigtigste emner, hun er placeret i, med hvordan museet kommer ud til verden, hvordan man fører museet frem. Og når hun har så stor kendskab til hvordan man behandler gæsten, og hvordan man formidler, og hvordan man sådan styrer et regnskab. Så muligheden for at finde nogen, der kan tage over, behøver jo ikke at være så vanskelig. Men hvis man har indlevet sig i nogle job, hvor man har sat en del af sin egen personlighed, sin egne behov for at yde eller opnå nogle mål, så er det jo altid noget sværere at lægge opgaven over på en anden. Når man arbejder med mennesker, eller det, der er knyttet til mennesker, så er det jo ikke det samme som, at regnskabet skal slutte med balance. Karen Marie er jo efterhånden lidt op i årene, og har også snakket om flere gange, at på et eller andet tidspunkt, så skulle hun måske ned og have nogle færre timer. Så når hun forsvinder en dag, så skal jeg jo have en ansat, som kan det samme. Men det kan slet ikke lade sig gøre at finde nogen, der har ånden. Så det er jo selvfølgelig et stort problem. Og der må vi ligesom vende det rundt og så sige, så må vi gøre, så skal vi skabe noget nyt i stedet for.
Ikke at smide det gamle væk, men vi må gøre det på vores måde, fordi vi kan ikke gøre det på hendes måde. På Givejens Museum har vi jo, har jeg jo lagt meget af min arbejdstid i de senere år, og naturligt også på den måde, det er blevet modtaget af nye og unge kolleger, vil det være et stort ønske, at man kan bevare den rummelighed, den åbenhed, den frihed, hvor alle føler, at der er plads for dem, at man naturligt går ind og føler sig hjemme. Så gæsten virkelig føler, at her er jeg med, her føler jeg mig hjemme. Den rummelighed, den kan jo så være både til gæsten, men lige så meget til ansatte og hvem der måtte komme på museet. Det er det, der er sådan lidt udefinerligt, men det er måske nok det, der bærer hverdagen i allerhøjeste grad.